skrevet til min kæreste, at han har set min knallert parkeret her et eller andet sted. Og de har låst den, som om at det er deres. Så går de ud og ser. Har du hyldet til 14? Ja, det der lige der. De er klar med kryb. Og de har farvet den. Prøv at se. Og de har låst den. Ja. Smidt. Er der ingen polis, som er sådan? Prøv at se. De har låst den. Stem. Prøv lige at se alt det, de har gjort med den. De har prøvet at gøre alt, for at man ikke skal se, at det er den. Og den her, den er sikkert også stjålet, den her skjold, som de har lagt her. De har farvet lygterne her. De har taget tændingen af. Prøv lige at se alt det her. Jeg har ikke nogen ord, hvor klam de er. Og tro mig. Tro mig, vi skal nok finde ud af, hvem det er det her. Et hemmelighed kan aldrig holdes for altid. Den her hjelm, den står lige ved siden af låsen. Hvis man bare kunne tage en DNA af hans, hår. Klam, der er mange klam hår der. Ja, prøv lige at se alt det her hår. Det beviser bare, hvor beskidt den person er. Kan I forestille jer, hvordan den person lever, hvor beskidt han er? Gud ved, hvor meget det lugter inde i hans hjem. Fuck, hvor er det dejligt, prøve at komme nu. Ja. De har stået og ridset den her herover. Den var helt sort før. De har taget min spejl af. Og så har jeg også lagt mærke til noget andet. Prøv at se udslutningen. De vil virkelig beholde den her knallert til dem selv. De har fat i den blå. De har taget mine stickers af. Tro mig, jeg ved at ni kolder på den her video. Og tro mig, en hemmelighed kommer ni ikke gjemme resten af deres liv. Det kommer frem, jeg lover jer. Og prøv lige at se nogle amatører. De har taget skjolden væk herfra. Og det beviser hvor beskidt de er. Folk som, altså, tænk jer, tager man det her skjold væk herfra, så får man alt muligt mudder og vand i ansigtet. Så det her, det ser ud til, at de her personer, de elsker at være beskidte, jeg svæver. De lever virkelig op til deres rygte, beskidte mennesker. Prøv at se. Selvom den er blevet helt, helt smadret, så ser den stadigvæk utrolig godt ud. Jeg svæver. Det er for galt. Vi har også spurgt en dame derinde, om hun har set noget, og hun sagde, at hun har aldrig set, at en knallert sidder her. Det, der gør mig mest sur, det er, at de har låst den. At de virkelig tror, at det er deres. Er du sindssyg? Er du sindssyg? Er der ikke nogen kamera her, så man kan se, hvem som kom med den? Og de har også taget stickersene af derfra. De har taget den der måtte herfra. Heller ikke stickers her, hvor der står PGO.
Hvordan har de åbnet den her? Det er det, jeg undrer mest. Jeg undrer mest, hvordan de har åbnet den her og lagt ind benzin. Det undrer jeg virkelig. Vil du gå og vende i bil? Hvad så du? Okay, det var roligt. Okay, hun går lige og møder politiet ved parkeringen. Okay, vi har endelig flyttet den. Politiet de kom, og jeg spurgte også, når de kom, om det er i orden, at jeg optager, mens de er der. Og de sagde, vi vil lægge stor pris på, at I ikke gør det. Og så sagde jeg, okay, jeg forstår, så gør jeg det ikke. Og så sagde de også, vi er rigtig glade for, at du spurgte først. Så ja, jeg optagede ikke, når de var der. Men den var ikke låst, og politiet lagde mærke til det. Der var en kæde rundt om, men den var aldrig låst. Så de tog den ikke med sig på politistationen. De sagde, at vi skulle tage den med os hjem, og så kommer de til at registrere, at den er blevet fundet. Og det her, I kan se alt det, I taber har gjort med den. Rigtig, rigtig store taber. Rigtig store taber. Sveriges største taber nogensinde. Vi venter lige på, min kærestes far skal komme med en last, og så tager vi hjem af med den. Okay, så kører vi lige mod mekanikeren her. Når som helst, så vi bliver nødt til at skynde os ind. Okay, så er vi kommet frem. Er du sindssyg, mand? Så er vi på vej hjem. Og mekanikere sagde, at det er ikke værd det, for der er så mange fejl på den, at det vil have kostet os mellem 7-8.000, for alt skal blive fikset. Bare tiden, hvor de skal kigge alting igennem, det havde kostet utrolig mange penge. Så det, jeg tænkte mig at gøre, det er at tage hjem, og så i morgen pille alting af og se, hvilken fejl der er, hvordan ratlåsen er og alt andet. Jeg ved, at ratlåsen er knækket, men han gav mig nogle tips for at se på nogle ting, for så ved jeg, om den er stadig køreklar eller ikke. Det jeg måske har tænkt mig at gøre, det er at fikse de ting, jeg kan fikse på den, og så lægge den til salg og håbe, at ja, vi i det mindste får nogle tusind for den. Det skal vi få lige meget, for den her knallert, den har været igennem så meget. Og plus, den har bygget op en rigtig stor, kendt kanal. Så lige meget hvad, den her knallert, den er legendarisk. Den har så meget historie bag ved sig, at det er helt sindssygt. Så jeg har enten tænkt mig at købe, jeg ved det faktisk ikke, jeg tror mest en Yamaha Aerox. En rigtig, rigtig flot Yamaha Aerox. Så vi kigger på det. Så er jeg lige kommet hjem, og I ved jo, at jeg har fået nogle doneringer på på YouTube, da jeg var live. Og som jeg sagde i videoen, det kan ikke betale sig, at jeg laver knallen, så jeg bliver nødt til at sælge den. Og jeg tror virkelig ikke, at jeg kommer til at få de helt store penge for den. Så doneringerne, de fortsætter stadigvæk, så vi kan få en sindssyg knallert på kanalen. Og som jeg sagde, jeg er meget sikker på, at det bliver en Yamaha Aerox, for altså, de er virkelig, virkelig, virkelig fede. Jeg tror ikke, jeg kan købe en derby eller noget med gear, for min kæreste, hun vil helst have noget, som hun også kan køre på. Og hun har det ikke så godt med gear. Men ja, en eller anden dag, så bliver hun nødt til at lære det. Jeg kan ikke takke jer nok for al den support, I har givet mig. I ved ikke selv, hvor meget det betyder. Alle doneringer, det betyder så utrolig meget, at jeg har ikke nogen ord på det. Tusind tak for al den støtte, alle jer, som har prøvet at leve, alle jer, som har kommet fra Danmark til Sverige for at leve efter den. Det er helt vildt, hvor mange mennesker, der har prøvet at hjælpe mig. Og de fleste, som har sagt til mig, at de ved, hvem det er, som har taget den,
tia elsam kilma et noun o te noun te elsu te sam. So, men jag har stadig de helt stora bevisa att han har kört på min knäder. Men som jag säger, en hemlighet den kan inte hålls för alltid. Så tusind tak for al hjælp og støtte, I har givet mig. Jeg er utrolig glad for, at vi har fundet knaldet den. Så ja, der kommer snart en ny video med en ny opdatering, hvad der kommer til at ske. Tusind tak for, at I så med. Vi ses.